En kropsscanning skrevet og indtalt af hypnoterapeut Ulla Kusk Jensen. Læg dig godt til rette med armene ned langs siden og med håndfladerne opad, og lad blot benene være strakte. Du kan godt sidde op i en god stol med ryglæn og støtte til dit hoved, hvis du hellere vil det. Og er det muligt for dig, så sørg for, at du kan sidde her uforstyrret det næste stykke tid. Så vil det være lettere for dig at få slappet godt af i hele din krop. Trænger du til at løsne lidt på tøjet eller hårelastikken, så det ikke strammer, så gør endelig det. Det her er en pause i din hverdag, og den skulle gerne give dig lidt mere ro og mere overskud. Måske har du lyst til at putte dig under et dejligt lunt tæppe, og måske have en pude i nakken. Det må gerne være både rart og behageligt. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så luk blot øjnene og luk verden ude. Start allerførst med at iagttage din vejrtrækning. Lad den blot bølge blidt ind og ud af kroppen. Og lad så vidt muligt vejrtrækningen gå ind og ud af næsen. Roligt og regelmæssigt ind og ud af din næse og ned i din krop. Prøv at følge vejrtrækningens bevægelse ind i kroppen og registrer, om den kommer helt ned i maven, eller om den er i brystkassen. Bare iagtag den. Og tillad dig selv at falde til ro indeni. Det kan være en hjælp at lægge den ene hånd på brystkassen og den anden på maven under navlen. Bare en let berøring, der kan hjælpe dig med at holde opmærksomheden på vejrtrækningen. Gør nu vejrtrækningen mere aktiv og mere bevidst. Du kan starte med en aktiv udånding, hvor du puster aktivt ud. Hold vejret ude lidt, inden du trækker vejret dybt ned i kroppen. Hold vejret her, og når du udånder, forlænger du din udånding. Træk vejret dybt ned i kroppen. Hold vejret. Og forlæng din udånding. Fortsæt gerne med den her vejrtrækning i dit eget tempo. Måske kan du bemærke undervejs, om du kan slappe af i din kæbe og i din tunge. Kan din tunge blive blødere og bredere, og kan kæben slappe endnu mere af. Du vil måske opleve, at det kan gøre din vejrtrækning lettere, når du giver mere slip på tungen og kæben. Lad nu blot vejrtrækningen passe sig selv dyb og rolig. Og hvis du har lyst, kan du give slip på armene og lægge dem ned langs siderne. Og blot lad luften bølge ind og ud af din krop. Måske dukker der forskellige følelser op eller tanker, når du ligger her. Måske bliver du sådan lidt småsøvnig eller døsig. Det er helt ok.
Lad blot tankerne og følelserne svæve afsted, som om de blev ført væk af vinden. En lille blid vind på en hvid sky, der tager tankerne og følelserne væk. De skal nok komme tilbage, men lige nu kan du give slip på den, og lad den drive afsted, mens du tager en pause. Vend nu din opmærksomhed mod dine øjne. Start med at knibe dem let sammen og giv slip. Gentag, knib de små muskler sammen rundt om øjnene. Og giv slip. Og tillad, at de får lov til at spænde helt af. Mærk, hvordan afspændingen kan brede sig ud i tindingerne. Hele vejen op over panden. Glat panden ud. Spænd af og mildne de små rynker, der er mellem øjenbrynene. Giv slip på kinderne og løsne kæberne endnu en gang. Lad der gerne være et lille mellemrum mellem kæberne inde i munden. Og tungen er fortsat blød og bred. Gå nu op i hovedbunden og se om du kan slappe af i hele hovedbunden. Som om du kan løsne alle musklerne om hvert eneste lille hårstrå. Mærk, hvordan hovedet bliver tungere og tungere ned i underlaget. Du kan løfte hovedet op, hvis du vil, men lige nu nyder du tyngden og afspændingen i hele dit ansigt og i hele hovedet. Fortsæt nu afspændingen ned i kraniekanten, lige ved baghovedet. De er fri nu, og de kan spænde af. Og har du lyst, så kan du rulle lidt med hovedet fra side til side. Bare en ganske lille bevægelse. Giv slip på skuldrene og lad dem endelig falde længere ned. Forestil dig, at skulderbladene kan komme endnu længere ned i ryggen. Og at ryggen bliver bredere og varmere og mere afspændt. Og du kan give helt slip ned i underlaget. Mærk, hvordan afspændingen breder sig ud i overarmene. Og albuerne bliver tunge. Underarmene giver slip. Håndledene. Hænderne. Og hver eneste finger. Bare giv slip og slap af. Vend din opmærksomhed tilbage til skuldrene. Og mærk nu, at ryggen helt oppe fra skuldrene og hele vejen ned gennem ryggen til lænden giver efter og slapper af. Mærk, at lænden giver slip og ballerne giver slip. Og registrer også forsiden af din krop fra skuldrene og hele vejen ned gennem maven. Slapper af.
og helt ned til hofterne. Giv slip. Lad benene falde lidt ud til siden og slap af i benene. Afspind først baglårene og knæene, lægmusklerne, anklerne, fødderne. Mærk at hver eneste tå spænde af. At selv fodsålerne kan slappe af, så blodet bedre kan rulle helt ned til dem, og fødderne bliver varme. Oversiden af fødderne, skinnebenene slapper af. Knæ og lår. Mærk hvor behageligt det er at ligge her helt afspændt. Giv slip ned i underlaget og nyd din pause. Mærk hele din krop. Mærk den indre stilhed og roen. Registrer den afslappede fornemmelse i hovedet, skuldrene og overkroppen, i ryggen, lænden, maven og benene. Hele kroppen helt afspændt. Læg også mærke til din vejrtrækning, hvordan den bare passer sit arbejde og bølger let ind og ud af din krop. Og har du lyst, så afslut denne kropsscanning med en tak. Tak din fine krop, lige nu og lige her. Tak den for at bære dig igennem livet dag efter dag efter dag. Bare tak.